Det er jo altid dejligt at få lov til at tale om noget, som man interesserer sig for, og jeg har glædet mig til at fortælle jer om, hvad jeg brænder for. Jeg brænder for yoga. Men inden jeg begynder at fortælle jer om yoga, så vil jeg egentlig gerne have, at I prøver at overveje, hvad I tænker på, når jeg siger yoga. Der er mange, der tænker, at det må være dejligt afslappende, og der er også nogen, der tænker, at det nok er lidt kedeligt. Så er der andre, der tænker, at det er noget med nogle helt vanvittige stillinger, og det skal de altså ikke nyde noget af. Men hvad er yoga egentlig? Jamen, yoga er mange ting, og yoga findes i mange former. Der er Bikram yoga, som er hot yoga, hvor man laver yoga i op til 40 graders varme. Så er der Ashtanga, hvor man lidt for sjov kalder det militær yoga. Der foregår yogaen efter systemer, og rutiner og regler, og der er ingen slinger i valsen. Så er der Vinyasa, der laver man bevægelser i flow. Så er der Hatha, der holder man stillingerne lidt længere. Så er der Anusara, som er baseret på tantra, og det er altså ikke noget frækt, det handler om den tantriske filosofi. Så er der Yin Yoga, der holder man stillingerne rigtig længe. Så er der Iyengar, det kalder man lidt for sjov legetøjsyoga, fordi man bruger redskaber. Så er der Kundalini, som er åndedrætsøvelser. Så har vi også Bhakti Yoga, som egentlig er sang, det vil sige man chanter. Og så til sidst har vi Acro Yoga, som er sjov og ballade, der får man lov til rigtig at lege. For mit eget vedkommende kan jeg bedst lide de yogatimer, hvor man får lidt fra de forskellige yogatyper. De kan noget forskelligt på hver deres måde, så derfor kan jeg egentlig godt lide, at man blander det lidt. Men det helt afhænger egentlig af den underviser, man har. Derudover kan jeg rigtig godt lide yoga, fordi man skal lære at lytte til sin krop. Man skal mærke efter, hvor man er på dagen. Det vil sige, hvis man har travlt, eller hvis man har mange ting at se til, så kan det godt være, at ens tanker fylder meget i hovedet, og så kan man ikke nære så meget med kroppen. Eller hvis man har lavet noget andet sport, og man har lidt ondt, så kan man heller ikke nære så meget. Så det er et spørgsmål om at køre efter forholdene og lytte efter. Og man må endelig ikke tænke det som om, at man kan mindre, eller at man er dårligere fra gang til gang. Det handler egentlig mest om, at man gør altid det allerbedste, man kan under de vilkår, man har lige nøjagtigt på den dag. Det var egentlig, hvad jeg havde at fortælle jer om yoga, så jeg synes, vi skal samle hænderne foran hjertet og bukke for det smukke i os selv og hinanden. Namaste.